I dag, der vil vi simpelthen prøve at se, om vi kan få et win. Og du må meget gerne smide like og comment, og hvis der er noget, der synes I, vi kan gøre bedre, så må I meget gerne smide noget i kommentaren. Og hvis I har nogle gode forslag til videoer, så også bare smid det ned i kommentaren. Eller ja. Jeg vil ikke lige jump til sidst den her gang, altså. Ah, hashtag, hashtag tvillinge, du. Haha. Nå, men så løs. Syn, vi kan vinde. Niklas? Oh my god, så sick. Ja, så er klip. Har vi selskab? Mhm. Er to big fat mamma lamas. Nej. Når man snakker om lamaen, så finder du den ikke. Præcis. Okay, ham den ene under hikeren. Hvad med at lande derovre lidt over ved mig? Hvad sgu da? Den er bare lige her, der er blå pumpe. Og de er ikke mere på samme hold. De er ikke på samme hold. Jeg tror, det er to, der spiller så. Åh, oh, jeg elsker bare for lort. Lå overvej, jeg kunne have fået en skar i stedet for den her lille af minigun, ikke? You have a good point. Yeah, that's to you. I don't want that. There is a push. Down here. Der er nogen, der fighter. Jamen, jeg har kun en pumper. Når vi hunter. Efter Sunday, eller Monday. Lad mig lige loot, jeg har ingen gode guns. Som i en, jeg har en pump, that's fucking it. No way, legendary pump. That's why I want to loot. I want to leave. Okay, help. Hjælp. Felix! Jeg dræbte en! Jeg dræbte en knæk med den der klinger! No fucking way! Jeg er stadig ikke på den kom. Han er ramt! Hvad fucker du? Han smagte one-tap, Elik! Han smagte herovre, han er one-tap! Ja, whiz! Hvis du, jeg hader! Kender du det, når du rammer dem i hovedet? For 150 igen! Kan du huske i går? Jeg ramte ham der for 150. Jeg ramte også ham der for 150. Det er så dejligt, altså. Men at det er faktisk et godt med dem, der klinger. Det er meget stort. Det er lige, altså. Her, der er midkit. Just saying. Nå, oh, fuck. Det er det, jeg worker med til, når vi finder en. Hallo, Elik. Har du tilfældigvis, AI eller sådan noget? Ja, jeg har en. For mig? Nej. Ved du, hvor du lægger en? Nej. Jamen, der ligger sådan den der lorte af. Åh! Oh. Vent lige med at gå i fight, Elik. Nej, men jeg blev ramt. Jeg ved ikke, hvorfor. Ja, nej, jeg kan se, om han er taget. Han er ramt 23. Hvorhenne? Ved taget. Lige foran os. Det er lige foran mig. Det eneste palmetræ, der står derude tilbage. Jeg har ingen af jer. Jeg så en grøn en, men så skal jeg til at løbe tilbage. Jeg skal gøre det.
15 palmetræ. Ja, han er lige på mig. Hvis du ikke kan se ham nu, ikke? Og deroppe. De to. Nå. Klar. Come on, give me that. Ingen hittet for 6. Jeg kan dobbelt, ligesom. Hvad er han? Hvad er han? Åh, han no-scope på mig. Han skal finish. Det er ikke try her, der. Du skal no-scope mig. Der ligger sindssygt mange mats herinde, hvis du mangler. Åh, klip til ham, DXD. Har det noget scope, eller? Nej, men gud, lad lige være med at styre nu. Det gør jeg heller ikke. Nej, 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 nej. Nej, jeg er fuld. Men det var fucking klamt, det er ikke ham, der han kom bare løbende op. Han er ikke flere mats, ikke? Så no-scope og knækken mig. Altså, så pumper jeg ham selvfølgelig en, så han aldrig kan glemme det. Det er ganske skidt. Hvor mange kills har du? To. Nå, han er fuld fire op. Hvad er det, fint? Altså, det er ham, der er one kill på mig, ikke? Jamen, stadig. Det er jo jeg lige... Ups, jeg er lidt ligeglad med kills. Har man det, ikke? Det er min. Hallo, dit svin. Take that grey AR. Kom, lad os komme ind i styrken. Jeg skal lige have min skar. Det der. Der er ikke nogen, eller? Nej, men det er så meget. Det er vi går op og tager kanoner og skyder os ind i cirklen. Hvad? Vi går herhen og tager kanoner, og så skyder vi os op i cirklen. Op i den. Eller ind i cirklen. Hvem er der, der er oppe i? En hemmelig person. Jeg har godt lige nået en vigtig. Så meget, meget mistet. Jeg har lige nået en vigtig. Ja. Betyder at du fik legendary shotgun. Ja, lidt ligeglad. Jeg har lige fundet en epic. Hvor er den man så sidder op? Med kanonerne. Finde den. Åh! Oh. Åh! Oh, legendary SMG! Sådan en har jeg dernede. Der var der. Skyde dig hen mod den der. Okay. Oppe, hvad kan du gøre? Ja, nej. Hvordan ligger et eller andet legendary? Kommer! Got you! Ej, det er ikke... Jeg har også minis til dig. Så bare lige drop. Hvor mange medkits er der der? Det er sgu ret dejligt. Så tager jeg en midkit. Så kan vi bruge den der rift? Eller hvad? Hvad? Lad os nu bare løbe et stykke ind. Vi kan ikke nå så langt ind. Hvad? Vi kan ikke nå så langt. Nå ja. Wow. Ikke også. Ah. Fuck! Niklas, kom her. Hvorfor fuck bygger du da ikke op først? Det ved jeg ikke. Fordi du har rift. Kan vi ikke bare bruge den nu? Nej, ja. De to. Jeg har
det kan... Nej, hvor er du nasty. Prøv at se her. Kæmpe kan du have en lille shot SMG? Det er mit kæmpe. Ah, det kommer så an på. Ham der er en så ret tryhard ud. Ikke bare, ved du hvad? Okay, han havde 3 picks. Selvom han ser tryhard ud, betyder... Kom her ned, jeg rifter. Kom her ned. Jeg er på vej, mor. Hjælp! Kom her, jeg rifter! Jeg vil ikke bare gøre det nu! Åh, oh, jeg synes dog, jeg så et eller andet, der byggede, ikke? Men jeg troede bare, at det var dig, ikke? Høj, du kunne jeg skulle døde. Men jeg fik 2 bitches, som jeg nåede at drikke det ind, ikke? Og så skulle han til der. Lad os lade den her. Så 2 bitches. Nej, jeg skal lidt længere ind, for det er så skal vi til at løbe i næste zone. Jamen, han følger efter os. Bare kom så langt som muligt, fordi der er kæmpe fight, når jeg tænker, hvis det er til det. Vi skal op på den der kæmpe. Jeg kan ikke komme derhen. Kom herhen, ikke? Og den er den der dine der. Læg, hvorfor fuck long paddle var for det der? Fordi... That's my chest. Ja. Men jeg tager lige lidt her. Jeg er klar på, at der kommer nogen ned på tiltet. Der er også nogen dernede. Så laver det fedt, tog til. Jeg skal nok tage minisen igen, det er bare lige, jeg skal lige have tjekke, om der kom nu. Der var også, der er nogen nede i loot, ikke? Hvor? Oh. Der. Det var med at skyde, du piker virkelig meget. Ja, hvad det var. Der er også nogen, der er tiltet. Og en hittet 86. Okay, jeg kan ikke finde noget ramme. Hvad tror du? Hvordan er det der finish, jeg dropper? Hvordan er det? Der er noget, jeg stinker. Ej. Kan du ikke bare eat det i stedet for det der? Ah, nej. Eller bare lige raskere at gøre damage. Lad os komme... Nej, vi har sgu da zone. Der er nogen... Der er fejl her. Der kommer nogen.
Vietnam. Oh! Jeg ramte dem lige 5 gange, men så har han en eller anden mate dernede, fordi der kom lige 5 gange 20. Hvor er alle dine skud, Niklas? Jeg har over 250 tilbage. Nå. Skud er ikke lige et problem. Der har du så været. Niklas, lad være med at bruge din plus. Jeg har stadigvæk over 300 tilbage. Du kan stadig hurtigt, du bruger dem hurtigt. Okay, nu slapper de altså af. Vi har kraft dem zonen igen. Mm. Jeg har med hul på hånden og footy og det der. Så kommer han lige op med noget tænder. Ja, hvad skal jeg spille lidt hurtigere? Tag. Du don't fight them. Jeg godt lige, de må slappe af der nu. Ej, vi skal alligevel lidt med ham. Fuck nej, for helvede. Så der er kun 3 tilbage over os. Mhm. De bliver nødt til at løbe frem og nu være klar. Ja, der er en dernede. Lad være med at tage ham først. Hvis vi kan få de to dernede til at fight mod ham. Det gør han. Nej, han er i fight. De er i fight, de to, tror jeg. Vi har zonen igen! No fucking way! Hvad fanden skete der lige der, Anning? Så du lige det, så der var zonen igen? Mm. We got the zone. Jeg er klar på at de pusher. Og de bliver nødt til at bygge sig op. Ej, det er nu godt. Det er godt for os. Så kan vi bare skyde dem ned. Vi kører Jimmy til Nicken. Ja. Hashtag we are det. Prøv med bare lige se den der rift her. Den der kæmpe turn-off ting, ikke? Ja, de pusher. Jeg har bare med at peak for meget, Niklas. Ja. Jeg sniper. Der er også en eller anden, der fører lidt der. Ja, men lad være med, bare lad være med at skyde, for de kommer i fight nu, hvor de skal ind i cirkel. Bare lad være med at skyde, bare ved. Ja, de møder hinanden nu, derinde nu. Mhm, lige præcis. Lige siden han får knocket den ene, fordi så er han så godt som. Den ene anden ramt 40 headshot. Nu fighter de. Det er nu, vi skal slå til. Vi skal ikke knippe vores high-gun. Den bliver vi på. Ja, de er døde. Det er gav i vand. Han lovfatter sig ned. Han er ramt 30. Han er her.
Oh, ich hab zwei Horn. Ich glaube, noch mehr Pief meinen. Fuck, ja, du. Ja, von Lane Travel. Nein! Hell, du fliegst, Uwe. Wow, was hab ich? Ja, Lane hat wieder Nagels. Nee, ja. Niklas, wo du hörst, ne? Ja, 7 Minuten. Welche Euro? Ja, 7 Minuten. Nächste. Na, das lief. Oh, fertig, egal. Fuck, der kann denn der Reacher World Glider. Hallo, Nick. Hat das die Folgen? Oh, ja. Haha, doch nicht. Oh, shit.